Ja, velkommen alle sammen til dagens pressemøde, som har deltagelse af landslæge. Som jeg allerede har sagt under seneste pressemøde, det er, når de her nye tiltag, når der kommer nye tiltag, så kommer vi til at indkalde til pressemøde igen. Og det er så det, som vi har lovet, som vi kommer i gang med i dag. Jeg er sammen med Naalakkersuisok for Sundhed, Kirsten Finker, og landslægen Henrik L. Hansen. De vil på et lidt senere tidspunkt fortælle om status for smittespredningen, hvor de vil komme med nogle informationer og oplysninger, og hvor de også vil fortælle om de tiltag, skærpelser, som der vil blive indført. Og det er specielt Naalakkersuisok for Sundhed, som vil fremlægge omkring det. Bagefter vil det være mulighed for, at der bliver stillet spørgsmål fra pressen. Det er det, som jeg gerne vil starte med at sige. I løbet af weekenden er der desværre kommet en del positive prøver tilbage. Så ud fra det, vi ved nu, efter det, som vi lige har fået at vide, er der nu 29 aktive smittede. Og de er fordelt i hele landet, de er spredt rundt om på kysten, men 10 af dem opholder sig i Nuuk. Det er det højeste antal smittede, vi har haft på noget som helst tidspunkt. Det er flere gange blevet sagt, at vi har måttet regne med, at smitten nok skulle nå herligt til landet, og det er tilfældet nu. Men vores medborgere har nu i det forgangne år haft meget sværere oplevelser med sygdommen. Så selvfølgelig kan jeg godt forstå, at der er bekymring blandt borgerne, fordi vi nu har det højeste antal smittetilfælde i landet lige nu. Det indikerer så også, at der er fri smittespredning i Nuuk, og det er en situation, som vi tager meget alvorligt, og er derfor nødt til at tage skrappe tiltag. Og jeg må også sige, at lige på nuværende tidspunkt, så er dem, der arbejder med corona, altså dem, der laver smitteopsporing, de har meget travlt lige nu. Landslægeembedet arbejder i døgndrift lige nu. Når de får at vide, at der er en person, der er blevet smittet, så går de i gang med at undersøge, om vedkommendes nære også er blevet smittet, og når der kommer flere tilfælde, så må de også arbejde med smitteopsporing blandt dem, så der foregår et meget stort arbejde, hvor man prøver at opspore så mange som muligt, også for at vi kommer i en situation, hvor vi bedre kan styre smittespredningen, fordi der er et stort inddæmningsarbejde i gang, for at undgå, at der sker spredning. Og vi kan på nuværende tidspunkt ikke sige, hvorvidt vi er nået til det punkt, hvor vi har inddæmmet smittespredningen. På den baggrund så er der en række nye tiltag i dag, som vi kommer til at træde i kraft, som skal hjælpe til med at dæmme op for smittespredningen. Og som jeg allerede har sagt, så kræver det, at vi alle sammen, og jeg skal sige det igen, at vi alle sammen som borgere i dette samfund er nødt til at gøre noget og er nødt til at tage et fælles ansvar. Og vi må også udvise stor forsigtighed. For nu, ligesom landslægen har sagt, så kan vi ikke være helt sikre på, at det er Delta-varianten, som er nået her til landet, men den spreder sig langt hurtigere, end vi før har set.
Men så vil jeg gerne samtidig sige, at jeg har bedt borgerne om at tage ansvaret til sig, og jeg vil gerne rose dem, fordi de har taget et ansvar op, hvor de undgår at komme i nærkontakt med andre, og også følger de forskellige anbefalinger, der er stillet. Bliv ved med det, fordi det er det, som er en af vores vigtigste værktøjer i forhold til at inddæmme smittespredningen. Og der er også rigtig mange, der tager imod tilbuddet om at blive vaccineret, og det er jeg meget taknemmelig for, selvom vi selvfølgelig ønsker, at der er endnu flere, der tager imod tilbuddet om at blive vaccineret. For eksempel kan vi i Nuuk se, at der er ca. 440 borgere, der i torsdags, altså lige efter, at der kom smittespredning med corona igen, så tog de hen og blev vaccineret, så nu er det cirka en lille procent del af befolkningen, der har fået den første eller anden vaccine. Så det er ved at lade sig vaccinere eller holde afstand til hinanden, at man er med til at tage det ansvar og følge de bud, der er kommet fra forskellige anbefalinger. Og det er også på den baggrund, at man internationalt har kunne se, at det er det, der virker. Altså udover at holde afstand til hinanden, så er det bedste værktøj i corona, det er at blive vaccineret. Så hvis vi skal passe på hinanden og passe på os selv, og hvis vi skal løfte ansvaret i samfundet, så skal vi være sikre på ikke at komme hinanden for tæt, og så skal vi få vaccinen. Det er vores allerbedste værktøj mod at forhindre smitte og inddæmme smitten. Nu vil jeg liste de nye tiltag op i punktform, og det er så tiltag, der træder i kraft fra i morgen, som er en blanding af forlængelse af nugældende tilbud og andre tiltag, og det kommer Kirsten til at snakke om nærmere. Og det er noget, der gælder indtil 30. juli, altså indtil slutningen af måneden. Det første er forsamlingsforbuddet i forhold til bekendtgørelsen. Det, at der højst er 20 personer, der må forsamles, det gælder indtil slutningen af måneden. Og som det andet, offentlige transportmidler, som for eksempel busser, fly og skibe. Der er det kun vaccineret, der kan bevise, at de er blevet vaccineret, som må bruge de her offentlige transportmidler. Så minimumskravet er, at man skal have fået det første vaccinationsstik. Her er taxaer dog undtaget. Og samtidig så ophæves det generelle forbud fra Epidemikommissionen mod udrejse fra Sisimiut og Qaqortoq. Og det er noget, som Epidemikommissionen havde besluttet, som skulle gælde indtil tirsdag. Og det bliver nu oplyst, at det her bliver ophævet fra i morgen. Og der er det så gældende, at det kun er vaccineret, som må rejse. Værtshuse, restauranter, caféer, sportshaller og fitnesscentre, de er også pålagt forsamlingsgrænsen på 20 personer. Det er de tiltag, som man har været nødt til at tage. Det er også noget, der kan have store konsekvenser for de personlige friheder herunder forsamlingsfriheden, og også hvem
der har lov til at gå ombord på skibe og fly, som er en stor som er en stor udfordring for de personlige friheder, men det er et nødvendigt skridt at tage, og landslægen og Kirsten vil også uddybe nærmere for, hvorfor man har valgt at tage de her tiltag. Og så ud fra de seneste oplysninger vil landslægen give nogle oplysninger med hensyn til situationen. Værsgo til landslægen. Tak for det. Ja, vi står jo så nu i en situation, hvor der er tiltagende smittespredning rundt omkring. Det er dog sådan, at vi er ret optimistiske omkring situationen i Qaqortoq og i Sisimiut. De smittetilfælde, vi har set der, er udelukkende kommet fra allerede kendte smittede. Det betyder dog langt fra, at der ikke kan komme nye tilfælde i Qaqortoq og Sisimiut, og testaktiviteten fortsætter, og der vil gå et stykke tid, før vi kan være sikre på, at der er fuldstændig styr på det. Her i Nuuk er det lidt anderledes. Der er vi nu i en situation, hvor vi ser smittespredning i 3 helt adskilte grupper. Altså, vi ser noget smittespredning, som vi ikke kan se nogen sammenhæng imellem. Det vil sige, der kan være smittespredning flere steder, som vi ikke længere kender. Og det gør, at vi selvfølgelig er meget opsat på at få prøvet at få inddæmmet mest muligt den smitte, som måtte være ude i samfundet. Det er stadigvæk målet at prøve at stoppe smittespredningen mest muligt. Det vil sige, at vi kontakter alle, som er smittede, finder ud af, hvem de har været i kontakt med, og får dem i karantæne og får dem testet. På den måde fortsætter vi med at prøve at stoppe en meget udbredt smittespredning. Det er også derfor, vi opfordrer til testning her de nærmeste dage, alle 3 steder, men i særdeleshed her i Nuuk. Der er nogle grupper, der er mere risiko for at blive smittet end andre. Vi er særligt interesseret i, at dem, som har været nogle af de særlige steder, hvor vi ved, at der har været smittede, her i Nuuk drejer det sig om Brugsen ude i Nuussuaq, Pacific i Ringerput, Fitness G11 Tunnelen, Restaurant Ido, Natklubben Aurum og Cafeteriet i Grafik. Men hvem er det, vi gerne vil have fat i der? Ja, det er dem, der har været der i perioden fra den 10. til den 17. juli. Men i særdeleshed dem, som er uvaccinerede. De uvaccinerede, der har været der, de er i langt størst risiko for, at de selv er blevet smittet og kan bringe smitten videre. Så er der dem, der har været der, men er vaccineret 1 gang. Ja, de er i en vis risiko for, at de stadigvæk kan blive smittet. Dem, der er vaccineret 2 gange, færdigvaccineret, og som kun har været der ganske kortvarigt de steder der, de har en yderst begrænset risiko for at være blevet smittet. Og det er ikke dem, vi har fokus på at få testet. Så det er meget vigtigt, at vi fokuserer på at få testet de rigtige, fordi ressourcerne til at teste er begrænsede. Vi skal gå efter dem, som kan smitte videre. Det er også vigtigt at præcisere, at når vi er ude at teste på den her måde her, og tester dem, som har været nogle specielle steder, så er der ikke noget krav om,
at de personer går i karantæne. Og det er en afvejning af de risici, der er, fordi sandsynligheden for, at de er smittet, trods alt er relativt begrænset. Og man heller ikke umiddelbart efter selv smitter videre. Men der er en gruppe, vi er særligt interesseret i at få kontakt til med henblik på at blive testet. Det er dem, som har symptomer. Dem, som har symptomer på covid-smitte. De er virkelig dem, som vi skal fokusere på, fordi det er dem, vi rigtig gerne vil finde for at kunne stoppe smittespredningen. Og endelig vil jeg så sige, at som jeg også indirekte har sagt med det første, ja, det her, det handler om at blive vaccineret, hvis man skal beskytte sig selv, men også hvis man skal bidrage til at stoppe smittespredningen i samfundet. Og det drejer sig i høj grad om de yngre aldersgrupper. Det er blandt de yngre aldersgrupper, vi ser smitten nu. Det er hovedsageligt folk, der ikke er vaccineret, og derfor udgør den risiko, det nu er, fordi de smitter videre. Så af hensyn til, at en selv, men i særdeleshed for at kunne stoppe denne her form for udbrud, er det så helt afgørende, at alle, der får et tilbud om at blive vaccineret, at de rent faktisk tager imod det. Tak. Ja, tak til landslægen. Og så er det naalakkersuisoq for sundhed, Kirsten Finker, som vil forklare mere om detaljerne i de nye tiltag. Værsgo, Kirsten. Tak. Som det allerede er blevet sagt, så står vi i en alvorlig situation lige nu. Og det er derfor vigtigt, at vi alle følger reglerne og udviser stor forsigtighed. Som det første, så gælder begrænsningerne, de begrænsninger, der er blevet der galt indtil den 13. De er nu blevet forlænget til slutningen af juli. Og det gælder så, at der vil stadig være krav om mundbind i offentlige steder og restauranter med hensyn til steder, hvor til offentligheden har adgang. Så må der højst være 20 personer, og det er den begrænsning, som stadig er gældende. Samtidig fraråder, at der afholdes private fester og kaffemækker. Som et nyt tiltag vil der fra i morgen være krav om, at det kun er personer, som har påbegyndt vaccination, der må benytte offentlige transportmidler. Offentlige transportmidler, for eksempel bus, fly eller skib, der er det et krav, der er minimumskrav, at man skal være vaccineret i hvert fald første gang. De her nye smittetilfælde har haft tilknytning til de her transportmidler, og det er derfor, der er kommet disse restriktioner. Vi ved godt, at der er nogen, der ikke kan vaccineres. For eksempel børn, gravide og andre borgere er undtaget fra kravet. Børn, gravide og andre borgere, som af lægefaglige årsager ikke kan vaccineres, er undtaget fra kravet.
personer, der ikke er vaccineret, men som befinder sig et andet sted end deres hjemsted, er ligeledes undtaget vaccinekravet, når de skal hjem. Men der er stadig krav om 5 dages karantæne ved ankomst til destinationen, og så efterfulgt af en test. Og det er kun ved negativ test, at karantænen ophører. Der vil som udgangspunkt ikke blive krævet dokumentation for vaccination ved ombordstigning på de offentlige transportmidler. Men politiet vil efterforske anmeldelser om personer, der ikke er vaccineret, som benytter offentlige transportmidler. Og der vil kunne udstedes bøder for overtrædelse af forbuddet. Jeg skal meddele, at der kan komme kontrol. Vi er naturligvis bevidste om, at disse tiltag er forstyrrende i vores dagligdag. Men det er alt sammen besluttet for at dæmme op for den smittespredning, vi ser i øjeblikket. Så snart det er sundhedsmæssigt forsvarligt, vil vi naturligvis løsne på restriktionerne igen. Og så vil jeg også lige nævne, at de krav, som der allerede er, som vi alle kender, de skal følges. Hvis du har sygdomstegn, så bliv hjemme og blive testet. Hvis du har tegn på sygdom, skal du ikke gå på arbejde. Hvis du har sygdomstegn, skal du ikke stige ombord på offentlige transportmidler. Hvis du rejser her til landet, så skal du have et bevis, en negativ PCR-test, som højst er 48 timer gammel. Forud for rejsen er der tilråder vi på det kraftigste, at du holder dig fra fra forsamlinger. Tak. Jo, tak til Kirsten. Det er så de her tiltag, der kommer til at være med. Og der kommer til at være krav om, at man skal have modtaget første vaccine, og den træder i kraft fra i morgen. Og som jeg har sagt, så er de her tiltag, så er det meningen, at alle de her tiltag, de træder i kraft fra i morgen. Men det er så også nødvendigt at sige, at der lige nu er rejsende her i landet fra forskellige steder, hvor man rejser væk fra sit hjemsted, hvad enten det er i forbindelse med arbejde eller i forbindelse med ferie. Så i bekendtgørelsen er der gjort mulighed for, at de her rejsende, de kan tage hjem. Og jeg håber, at det her ikke vil skabe stor forvirring, fordi hvis man lige nu er ude at rejse og ikke har fået første stik, så har man altså stadig mulighed for at rejse hjem. Men når man så er rejst hjem og så ikke har fået stik endnu, så er der begrænsninger for, hvorvidt man kan rejse videre. Og det er i forhold til at inddæmme det er et større tiltag for at inddæmme smittespredningen i samfundet. Og ud fra de forskellige internationale videnserfaringer, man har gjort sig, så er det de vaccinerede, som har meget mindre risiko for at blive smittet, og har også meget mindre risiko for at smitte andre. Altså set i forhold til personer, som ikke er blevet vaccineret. Så de her forskellige tiltag, i forlængelse af dem, så vil jeg allerede sige, at der er forskellige arbejder i gang med hensyn til, at der skal komme et slags coronapas her i landet, som man også bruger i lande, som vi almindeligvis sammenligner os med.
Og vi har allerede taget det første skridt i den retning, og det skal man regne med, at vi bliver taget i brug, og måske også vil blive taget i brug i forhold til forsamlingsrettigheder, og det er et arbejde, der er ved at blive gjort i gang, også med hensyn til den lovmæssige hjemmel. Så der bliver efterspurgt, undersøgt flere muligheder, hvor vi vil forsøge at sikre, at erhvervsdrivende de har mulighed for at fortsætte deres erhverv, men så hvor borgere, som har fået deres første vaccination eller har fået deres vaccinationer, og som så dermed har meget mindre mulighed for at blive smittet og smitte videre. Der vil vi prøve at sikre, at de her, der har fået vaccinen, at de vil kunne forsamle sig i fred og ro. Men der sker så også et større arbejde inden for sundhedsvæsenerne i de samtlige byer, hvor der bliver sendt vacciner ud til samtlige steder, hvor folk, der ikke har fået deres vaccine, kan blive tilbudt vaccine. Så at endnu flere borgere i dag, som ikke har fået deres vaccine, får mulighed for at få deres vaccination. Og jeg er også nødt til at sige, at folk fra 18 år og op efter allerede har fået tilbud om vaccine. Og dem, der ikke har fået deres vaccine af den ene eller den anden grund, får nu mulighed for at få deres vaccine igen. Og som jeg også tidligere har sagt, så er hjemmets privatliv beskyttet ved grundlov, og forskellige arrangementer, for eksempel kaffemikker, de er undgået, og det har der været et stærkt krav om. Og dertil vil jeg gerne sige, at vi har gjort her i sommerperioden med hensyn til rejser, hvor folk rejser fra sted til sted, der vil vi gerne opfordre til, at folk undgår at rejse, fordi man derved vil undgå, at der kan ske yderligere smittespredning. Derfor er der et stort ansvar ude blandt befolkningen, hvor vi virkelig ønsker, at vi alle sammen hver især prøver at undgå hinanden og undgå kys og kram. Og hvis man har sygdomstegn, så skal man følge de forskellige anbefalinger om at undgå forsamlinger. Det var som det første, som vi gerne ville sige, og nu går vi over til mulighed. Nu giver vi journalisterne mulighed for at komme med deres spørgsmål. Først er det Jensine. Jo, tak, og tak for jeres oplysninger. For så vil jeg gerne spørge, at nu har man fået at vide, at dem, der ikke er blevet vaccineret, at de vil få indskrænket deres friheder betydeligt. Det med hensyn til, at de vil fra i morgen af ikke kunne rejse fra kommune til kommune, og det er ellers kun indtil 30. juli. Men hvorfor har I valgt ikke bare at lukke ned? Altså den her restgruppe, som ikke har fået deres vaccine, kunne man ikke lukke landet midlertidigt, mens man sørger for, at alle får deres vacciner? Altså de her coronasmittetilfælde, de dukker op hele tiden. Vil det ikke være bedre at lukke ned? Det er mit første spørgsmål. Jo, tak for dit spørgsmål. Som det første, så vil landslægen uddybe det nærmere, men ud fra det, vi ved nu, så er de her tiltag kommet på baggrund af de anbefalinger ud fra de ting, vi ved nu. Man har fra andre lande kunne se, at folk, der er blevet vaccineret, de har langt bedre
chancer i forhold til at modstå smitte og så også smitte andre. Og det er på den baggrund, at der er kommet den sundhedsfaglige anbefaling. Så de her tiltag gælder ikke for alle, men det er ud fra de sundhedsfaglige vurderinger, at man har kommet med de her anbefalinger i forbindelse med de her tiltag. Og det er ud fra den nuværende status med hensyn til smittespredning her i landet. Jeg kan sagtens forstå, at du spørger om, hvorfor vi ikke bare lukker landet. Men lige nu ved man i hele verden, hvordan folk, der er blevet vaccineret, hvordan de kan blive smittet, hvordan de kan blive smittet videre, at der er mindre risiko for det. Og det er også blandt andet de ting, der er blevet tænkt på i forhold til de anbefalinger, der er blevet stillet til os. Og det kan landslægen uddybe. Altså, hvorfor er der også et indhold med, at dem, der er blevet vaccineret, hvorfor de har lov til at rejse videre, mens dem, der ikke er blevet vaccineret, ikke har. Tak for det. Situationen er i dag meget anderledes, end den var for 1,5 år siden. Langt hovedparten af dem, der er i størst risiko for alvorlig sygdom, de er i dag vaccineret. Så i den rådgivning, som vi har givet til Naalakkersuisut, der har vi lagt vægt på, at der er mange ting, der skal afvejes, og at det også har væsentlige sundhedsmæssige konsekvenser, hvis samfundet lukkes ned, fordi så er der så mange andre ting, der ikke fungerer, som har en lang række meget vidtgående konsekvenser, også på folks fysiske sundhed, hvis sundhedsvæsenet ikke fungerer, som det skal, og på den psykiske sundhed. Og det er den afvejning, vi har gjort nu, at vi mener, vi er så langt, at disse tiltag i fornødent omfang kan sikre befolkningens sundhed uden for vidtgående negative konsekvenser. Tak. Jensine, jo, jeg har et lille opfølgende spørgsmål. Dronningen kommer jo på et tidspunkt, det plejer man jo at gøre et stort nummer ud af, når de kongelige kommer på besøg. Med hensyn til rejse ind til landet og ud af landet, så kan jeg forstå det sådan, at der ikke kommer ændringer. Men når dronningen kommer, vil det så stadig være sådan, at hun rejser rundt omkring på kysten? Hvad med andre, der skal holde opsyn? Skal de så holde øje med, om folk har fået deres vaccine, altså i forhold til dem, der gerne vil komme og se dronningen? Jo, med hensyn til dronningens besøg, så sker det i slutningen af måneden. Planerne er ikke ændret endnu, men der kan ske ændringer i forhold til vores nuværende situation. Det kan man godt forestille sig. For eksempel, hvis det er indtil i slutningen af måneden, hvis forsamlingsbegrænsningen stadig er 20 personer. Altså, dronningen kommer lige i slutningen af juli og skal være her i løbet af august måned. Der er forskellige bekendtgørelser, som kommer til at ophøre i den periode, hvor hun skal være her. Så der er flere ting, der bliver taget stilling til lige nu, også med hensyn til den bedst mulige løsning i forhold til det kongelige besøg. Og som jeg også allerede har sagt, Jensine, så er det i forhold til dem, der rejser til Danmark og fra Danmark, eller rejser internt i landet, der vil det være krav om, at man som minimum har fået det første stik. Så det er den situation, vi står i lige nu.
Selvfølgelig, hvis situationen ændrer sig, som kan have betydning for det kongelige besøg, så vil det blive udmeldt på et senere tidspunkt. Men de her forsamlingsbegrænsninger lige nu, de gælder, hvad enten vi er royale eller ikke royale. Altså der må højst være 20 mennesker forsamlet i er vi er, ja. Jeg har flere spørgsmål. Det første spørgsmål er, de her 29 mennesker, som er blevet smittet, hvor er de henne? Og så med hensyn til de her nye retningslinjer, hvis der er nogen, der bryder de her retningslinjer, så siger I, at der kommer bøder. Hvor stor bliver bøderne? Kan I måske gøre det lidt mere reelt? Og så med hensyn til det her, den fri smittespredning i Nuuk, der har man konstateret, at der er fri smittespredning, og i den forbindelse, så lyder det som om, at dem, der beskæftiger sig med corona, de er under hårdt pres. Og der spurgte Jensine nogenlunde også om, altså hvorfor bliver vi ved med at køre, som vi kører? Det er de spørgsmål, jeg har indtil videre. Jo, der var 2 spørgsmål. Altså hvem og hvor, eller hvor er de her folk, der er blevet smittet? Og så hvorfor man ikke har bedt om at lukke for landet. Og det er også, det kommer landslægen til at svare på, og det er lidt det samme spørgsmål, som Jensine lige har stillet. Altså først, hvor befinder de her mennesker, der er blevet smittet sig, og hvorfor har man valgt ikke at lukke ned for landet? Det tredje spørgsmål, det kommer vi til at svare på. Værsgo til landslægen. Tak for det. Det er sådan så, at de 5 smittede befinder sig i Qaqortoq. Der er 3 i Narsaq, 4 i Narsarsuaq. Der er 10 her i Nuuk, 6 i Sisimiut og 1 i Ilulissat. Og som nævnt tidligere, så er vores anbefalinger tilrettet på den måde, at vi vurderer, at vi er i en situation, hvor vi skal til at acceptere, at der er smitte med corona i landet. Ideen om at holde Grønland fuldstændig smittefri, det tror vi ikke længere på med de nye varianter. Man kan ikke, hvis landet overhovedet skal være åbent udadtil, så vil vi ikke kunne forhindre, at smitte kommer ind. Og derfor er vi på vej mod nogle ændringer, hvor vi må anbefale, at man fortsat gør nogle tiltag for at begrænse de skader, som smitte med covid de har. Men at vi ikke kan undgå det, og vi kommer ind i et skift, hvor vi må sige, ja, vi må leve med, at der hen ad vejen vil være smitte i landet. Tak. Ja, tak til landslægen. Det tredje spørgsmål, der kan jeg ikke sætte tal på det præcist. Der er forskellige retningslinjer. For eksempel har vi allerede set, at dem, der ikke har været i karantæne, eller som skulle have været i karantæne, som har været ude rundt omkring, de har fået en bøde. Og som Kirsten også allerede har sagt, så kommer der måske ikke til at blive undersøgt, hvorvidt der er nogen, der har et bevis, så vil det kunne blive undersøgt, om en person er på et offentligt transportmiddel, og det vil også man vil også kunne blive spurgt, om man har et bevis på, at man har fået en coronavaccine. Og der er også mulighed for, at man kommer til at kunne få en bøde, og det kan komme til at ligne de her andre forskellige muligheder, der er. I har tidligere sagt, at I arbejder på et coronapas. Hvornår træder det i kraft? Kommer det til at være gældende ved rejser, eller hvordan kommer det til at blive gældende?
Jo, som det første, så er det man i Danmark kalder et coronapas, det har 2 formål, blandt andet. Og det er, hvis man er blevet undersøgt, jeg mener det er inden for de seneste 72 timer, hvor man har et negativt resultat, der vil man så kunne bruge det her coronapas for at spise ude blandt forskellige restaurationer. Vi er ved at undersøge, om man kan, i stedet for at bruge den her PCR-test, om man kan bruge en antigen-test, fordi vi arbejder meget hurtigere. Og så for det andet, hvis man er blevet færdigvaccineret. Så det vi undersøger lige nu i forbindelse med det er, at der allerede er mulighed for at bruge det her i landet. Og hvordan kan man rulle det mere ud her i landet? De ting, som vi bruger rigtig mange kræfter på at undersøge lige nu her for tiden. Også med hensyn til, at det kan bruges som bevis eller attest for i forbindelse med at færdes ude i samfundet. Så vi kan ikke kun gøre brug af de her digitale virkemidler, men der vil også være mulighed for, at man kan bruge nogle papirløsninger, hvorved man på bedst mulig måde vil kunne sikre, at folk vil kunne bevise, at de er blevet færdigvaccineret. Så det er de ting, vi arbejder på lige nu. Og som jeg også har sagt, så undersøger man, hvorvidt man på flyrejser og på offentlige transportmidler, for eksempel i nordiske lande, for eksempel i Danmark, hvor man på restaurationer, bar og andre steder, hvor man gerne vil ind til, hvor folk forsamler sig, så er der, om man kan gøre det med den samme løsning, hvor man kan fremvise et eller andet slags bevis. Så hvis vi havde den slags mulighed, så ville vi kunne tage et skridt i den retning i den nærmere tid. Det kan vi så sige lidt mere klare, end vi har kunnet tidligere. Altså, hvis man har et bevis for, at man er sygdomsfri, så er det den bedste mulighed for at kunne færdes frit i landet. Og så det andet spørgsmål. I optrapper nu arbejdet med hensyn til vacciner, men unge på 16 og 17 år, der har jeg allerede planer med, at de skal vaccineres. Hvornår har I tænkt jer at tilbyde dem vacciner? Landslægen, værsgo. Her i Nuuk, hvor den største gruppe af 16-17-årige er på et sted, vil starte i næste uge. Herefter er det planen, at så hurtigt det er muligt at starte i de 5 regionsbyer. Det er der, vi har mulighed for umiddelbart at komme ud. Det er sådan så, at Moderna-vaccinen, som vi anvender til alle 18-årige og ældre, kan ikke anvendes, er ikke godkendt til de 16-17-årige. Så vi skal til at bruge Pfizer-vaccinen, som er meget, meget udmærket, men er noget vanskeligere at arbejde med. Og det er det, der gør, at det ikke er så nemt at få bredt ud alle steder på én gang. Der skal udsendes teams fra Nuuk for at kunne vaccinere med Pfizer-vaccinen uden for Nuuk. Moderna-vaccinen kan nu håndteres lokalt en række steder i Grønland. Kirsten har også en tilføjelse i den forbindelse. Jeg vil gerne lige sige, at dem, der arbejder i sundhedsvæsenet, i forbindelse med at tilbyde vaccinationer i løbet af den her uge, og derfor vil man kunne følge med på hjemmesiden corona.nun.gl med hensyn til at blive tilbudt vacciner. Jo, lige før vi kommer til næste spørgsmål, så har landslægen sagt, at de her 16-17-årige, der er vi nødt til at bruge en Pfizer-vaccinen.
Moderna er mere brugt i Grønland, men i forbindelse med køling, så er der krav om, at den ene skal være opbevares under minus 80 grader, og den anden skal opbevares ved minus 20 grader. Og der forholder det sig sådan, at det er de krav, der er i forbindelse med at opbevare vaccinen. Og som Kirsten sagde, så er der i forbindelse med at opbevare vaccinen ude i de forskellige sundhedsvæsener, så er der et arbejde i gang med at sikre, at man har de nødvendige faciliteter i forbindelse med at kunne tilbyde vaccination til de her grupper. Og hvis man kigger på dem, der er blevet vaccineret, så hvis man kigger på den aldersgruppen under 50 år, og særligt på aldersgruppen under 30 år, så er det særligt dem, der ikke er blevet vaccineret endnu, og det er altså ungdom, der er tale om. Og her vil jeg gerne tilskynde til, at de får vaccinen, også med hensyn til, når det kommer til sport og kulturarrangementer og sportsarrangementer og andre begivenheder, hvor folk samles, så vil det være en rigtig god mulighed, at altså for så mange som muligt får vaccinen, fordi det er ofte de her yngre mennesker, der forsamles på de her steder. I forbindelse med, at vi nærmer os de her sundhedsfaglige tilstande, hvor det hvor man har mulighed for at lempe på begrænsningerne, så vil man begynde at gøre det. Skov ud i pap. Er det rigtigt forstået, at der fra i morgen af, der skal man kunne bevise, at man har fået 1 eller 2 vaccinestik, men at der lige nu ikke findes nogen form for dokumentation for, at man har fået dem? Altså folk kan ikke gå hjem nu og printe et papir ud eller lignende, som beviser, at de har fået 1 eller 2 stik. Ja, det er rigtigt. Men vi har allerede mulighed nu, for eksempel ved at bruge det danske coronapas, fordi det også er gældende for Grønland, og man allerede derved har mulighed for at bevise, at man har fået vaccinene. Men lige nu er der også lige nu arbejder man også på, at man kan få bevis på papir, og man er også ved at undersøge, hvordan man bedst muligt kan udbrede det her bevis. Og lige nu får vi også et lille stykke papir, når vi får vores første og andet stik. Det kan vi bruge som den første bevisdokument i forbindelse med at kunne fremvise, at man har fået det her. Med at kunne fremvise det her dokument. Du har et opfølgende spørgsmål, jeg kan ikke lige ved ikke lige, hvad du hedder. Sæsonen jo for alvor går i gang, og der kommer mange mennesker udefra fra lande, der jo ikke nødvendigvis har et coronapas på samme måde. Hvordan er de stillet i forhold til deres rejser rundt i landet? Kan de stadigvæk gennemføre deres rejse? Og hvis man har bestilt en rejse og ikke er vaccineret, hvad gør man så? Man kan jo måske jo så ikke komme rundt i landet alligevel. Jo, de krav, der er gældende nu, de er gældende indtil slutningen af måneden, og det gælder for alle, der vil rejse her til landet, og også inde i landet, hvor der er begyndt at komme krav om, at man skal have mindst første vacciner. Det gælder for alle, og det gælder også ved enten man vil rejse rundt inde i landet, eller også hvis man vil rejse ud eller ind i landet. Som Kirsten har sagt, så kan der ske kontrol, om de her krav bliver opfyldt. Så hvis man ikke har fået første eller anden vaccine, så vil det være begrænset, hvorvidt man kan rejse rundt i landet. Og så derudover, så er jeg også nødt til at sige, at hvis man skal rejse, hvis man vil rejse på ferie inde i landet, så er der allerede krav til forskellige steder. Det vil sige, at hvis man ankommer fra udlandet, så skal man de seneste 48 timer være blevet undersøgt, og så skal man have et bevis for, at man ikke er smittet med corona. Og hvis man ikke er blevet vaccineret,
så skal man først lade sig teste på 5. dagen, og også kunne bevise, at man ikke er blevet testet, at man ikke er blevet testet positiv, før man må begive sig ud i samfundet. Og de her krav er stadig gældende. Det vil sige, at hvis man skal rejse til landet, så er der inden for de sidste 48 timer, at så er det krav om, at man skal have foretaget at man skal have en negativ test. Så er det Jensine. Der er ikke nogen lyd. Tolken kan ikke høre noget. Jeg starter lige forfra. Dem, der rejser privat, altså dem, der rejser med deres egen båd, altså i forhold til de her offentlige rejseformer, altså hvis man skal rejse på offentlige transportmidler, så er der krav om, at man skal kunne fremvise en vaccine, altså hvad så med privat rejser? Er der det samme krav om, at man skal kunne fremvise, at man er blevet vaccineret? Vi det kraftigste, at man begrænser rejser. Og særligt hvis man har sygdomstegn, så er der krav om, at man ikke må rejse. Og hvis man har sygdomstegn, så er det også påbudt, at man ikke går ud blandt andre mennesker eller møder på arbejde og andre lignende ting. Jeg har fået oplyst, at vi kan tilråde det på det kraftigste, at man undgår at holde kaffemækker og andre private sammenkomster. Men retten til privatliv er beskyttet ved grundloven. Og det kan man også sige gælder inklusiv private både. Så med hensyn til det lovgivningsmæssige og vores grundlæggende rettigheder, så er de beskyttet. Så vi vil på det kraftigste opfordre til, at man ikke rejser privat. Så hvis man er nødt til på bedst muligt vis at sikre, at enhver rejse foregår på så godt et grundlag som muligt, hvor vi alle sammen er nødt til at tage et personligt ansvar, både for os selv og også for at undgå, at der sker smittespredninger, og for at inddæmme smitten i landet. Jensine, du har et kort opfølgende spørgsmål. Jo tak, jeg kan forestille mig, at fiskere, når de har været ude at fiske og så rejser tilbage, der regner jeg med, at det ikke er gældende for dem. Men når man tænker på studerende, for eksempel dem, der skal på efterskole, så dem, som er under 18 år, de skal snart til at rejse ud. Fordi der er snart et nyt uddannelsesår i gang, og de her er ikke blevet vaccineret. Hvad skal de gøre? Hvilke planer har man i forhold til de her mange unge, som rejser ud af landet? Jo, som landslægen tidligere har sagt, så bliver de her 16-17-årige i Nuuk, i Qaqortoq, i Sisimiut, i Asiat, i Ilulissat, de ville i den nærmeste tid få tilbud om vaccinen. Og blandt de her unge på 16-17 år, der prøver man at sikre sig, at de har mulighed for at få deres vaccine. Men alle dem på 18 år og over, de har allerede fået tilbudt vaccine her i landet. Men der er stadig mange mennesker her i landet, som ikke har fået deres vaccine, hvor vi prøver at sikre os, at de kan få endnu et tilbud om vaccinen. Så i forbindelse med dem, der skal rejse i forbindelse med vacciner, der er det et krav om, at de skal have
de skal kunne bevise, at de har fået deres vaccine. Og så siger du for eksempel med de her unge, som skal på efterskole, de kan være det i 15, 16, 17 år, eller de skal måske videre på forskellige uddannelsestilbud. De har lige nu, dem der endnu ikke har mulighed for at få vaccine, der er der forskellige muligheder for, at de kan rejse, eller de er undtaget i forhold til reglerne. Det gælder også ammende og gravide for eksempel. Så de her børn og unge og gravide, de er undtaget fra, altså de kan ikke få vaccinen på normal vis. Og dem, som på anden vis også af andre lægelige grunde ikke kan få vaccine, de er undtaget fra reglerne, fordi de ikke kan få vaccinen. Så det kan sætte. Jo, med hensyn til de her interne her i landet, som ikke har vaccine, der man snakkede om de her begrænsninger, og så vil jeg gerne spørge med hensyn til menneskerettighederne og vores personlige friheder, er det ikke en begrænsning af dem? Og dem, der ikke har fået vaccinen, som er ude at rejse lige nu, når de rejser hjem, så skal de så også først være hjemme 5 dage og blive testet, før det kan bevæge sig ud. Har man så ikke tænkt på, at dem, der skal ud og rejse, skal man ikke indføre en krav om, at de skal have en negativ test, før de udrejser? Jo, som det første, som har jeg tidligere sagt, så er det med hensyn til vores personlige friheder, så er der tiltag i gang, som begrænser vores personlige friheder. Men fra fra vi begyndte at gå ind i de her coronatider, så har der været nødvendigt, at man tager forskellige tiltag i gang, som begrænser vores personlige friheder. Og det er noget, man gør for at sikre, at sikre folkesundheden. Så ud fra de muligheder, som vi har, så er de her tiltag i gang indtil slutningen af måneden. Og for eksempel når det kommer til steder, hvor folk har lov til, hvor kan forsamle sig, så er der så er vi i gang med at undersøge forskellige tiltag, som vi kan træde i kraft, også i forhold til at forhindre smitte, og hvor folk for eksempel muligvis skal vise bevis for, at de ikke er syge. Og når det kommer til for eksempel forskellige beviser for at skaffe beviser for, at man ikke er syg, eller at man har fået vaccine, så har landslægen sagt, at man har haft nogle udfordringer på det her område. For eksempel under seneste pressemøde sagde vi, at i syd, der var undersøgelserne forsinket 2 dage, fordi vi var udfordret på testkapaciteten, hvor vi var nødt til at sende prøver til Nuuk, for at kunne sikre, at alle kravene blev opfyldt. Så man kan sagtens forestille sig i vores land, hvor folk bor meget udspredte, at hvis der skal komme et krav om, at man skal have en negativ test inden for de seneste 48 timer, så vil vi blive udfordret på forskellige punkter. Og en af de ting, vi har behov for lige nu, som det vigtigste, så er folk, der har været i kontakt med smittet, eller som udviser symptomer, de skal blive testet hurtigst muligt, for at finde ud af, om de er blevet smittet. Og hvis de er blevet smittet, så skal man for det hurtigst muligt sikre sig, at de ikke kommer i kontakt med andre, og det er de ting, vi skal bruge vores kræfter på nuværende tidspunkt, og det er også det, vi bruger vores kræfter på nuværende tidspunkt, for at sikre, at smittespredningen forhindres på bedst mulig vis, og det kan landslægen også uddybe lidt nærmere om. Ja, det er helt klart, at det her handler om, at den enkelte tager ansvar, og for eksempel, at de syge lader sig undersøge. Fordi vi har ikke praktiske muligheder for at lave systemer
hvor man for eksempel skal testes, ligesom i Danmark, hvis man skal på restaurant og den slags ting. Det kan simpelthen praktisk ikke lade sig gøre. Vi har en meget begrænset testkapacitet sammenlignet med andre lande, og har ikke nogen praktiske muligheder for at kunne udbygge den. Og en af de helt store barrierer, det er jo blandt andet transporten, fordi det ikke er muligt at have laboratorier alle steder, så skal testene transporteres, og lige pludselig så går der lang tid, så lang tid, at testresultatet ikke længere giver mening. Så derfor er det ikke nogen farbar vej i Grønland at have et meget udbredt testsystem. Det er også derfor, at vores strategi og vores anbefalinger må være anderledes end i de fleste andre lande, hvor testning ikke på samme måde er en begrænsning. Tak. Tak til landslægen. Og jeg vil lige give ordet til Naalakkersuisoq for sundhed, så vil Aviaja få mulighed for at stille et spørgsmål. Jo, tak. Jeg skal lige præcisere, at folk, der befinder sig ude af landet, og som ikke har fået vaccinen, de har stadig mulighed for at rejse til Grønland. Altså, de har mulighed for at rejse hjem. Og så er det Aviaja. Med hensyn til vacciner, så lader det til, at der er nogle udfordringer. Når man tænker på folk, der bor ude i bygderne, så har I sagt, at I vil sende folk ud fra sundhedsvæsenet. Hvordan har man så tænkt sig, at hvordan skal folk ude i bygderne forholde sig til det? Jo, værsgo til landslægen. De anbefalinger, vi har givet Naalakkersuisut, det er at få flest muligt vaccineret hurtigst muligt. Derfor har vi lige nu fokus på der, hvor der bor flest mennesker. Det betyder, at der kommer brede vaccinationstilbud, som bliver solide i regionsbyerne, men også i de byer, hvor der er sundhedscentre. Det er på nuværende tidspunkt ikke muligt at gentage de vaccinationsrejser, der er gennemført i samtlige Grønlands bygder i de foregående måneder. Og igen, det er meget, meget ressourcekrævende, og det er opgaven lige nu er at få flest muligt vaccineret. Det er den måde, vi forhindrer de smitteudbrud, som jo vil starte i byerne og spredes ud til bygderne. Derfor er fokus meget på at forhindre de store udbrud, fordi det beskytter også længere ude. Simpelthen ved, at vi på den måde kan forebygge de helt store udbrud. Tak. Ja, tak til landslægen. Og ja, til det kan jeg tilføje, at ud fra de tal, vi har fået at vide, så kan vi se, at hvis man kigger på antallet af folk, der har ladet sig vaccinere, så er det overvejende dem, der ikke bor i byerne, der har ladet sig vaccinere. Man kan se, at ude i bygderne, så er der rigtig mange, der har ladet sig vaccinere. Når der er 10, så er det 8 eller 9 mennesker, der har ladet sig vaccinere. Så det er særligt dem ude i bygninger, der har taget godt imod tilbud om vaccination, men så for eksempel er der også andre eksempler, hvor for eksempel i Qaqortoq, hvor cirka 87% har taget det første skridt til at lade sig blive vaccineret. Men nu regner vi så også med, at det her tal kan blive forbedret. Så der er rigtig forskellige vilkår ude i de forskellige steder, også hvad angår forskellene mellem de her større og mindre beboelser.
Så man kan se, at i de her mindre steder, så har man folk generelt taget godt imod tilbuddet, men der er særligt nogle steder, hvor folk har holdt sig tilbage fra at få vaccinen. For eksempel gælder det i Raudok, hvor vi igen skal sige, at vi ønsker, at stadig flere tager imod tilbuddet om at blive vaccineret. Og der kommer også der bliver opstartet vaccinationstilbud i løbet af den her uge. Så Jensine får lov til at stille spørgsmål, og hvis der ikke er andre spørgsmål, så stopper vi her. Jo, tak. Der er de her 10.000 mennesker, som ikke har fået stikket, selvom de har fået det tilbud. I har gjort det sådan, at I har sagt, at man kan tage hen til det her sted for at få vaccinationen. Og det andet spørgsmål, det er mere til landslægen. Dem, der ikke kan få vaccinen, dem har astma eller som af andre grunde ikke kan få vaccinen. Med hensyn til at beskytte dem, hvilke planer har man i den forbindelse? Jo. Med hensyn til den første del af spørgsmålet vil jeg gerne besvare det, før jeg giver ordet videre til landslægen. Med hensyn til, i forhold til det, vi har kunne se, i forhold til vaccinationstilbudene, så er det i overvejende grad dem, der er under 30 år, der ikke har taget imod tilbuddet. Så for at nå ud til den her målgruppe, så kan vi se, at der er flere incitamenter på vej lige fra Departementet for Sundhed om, hvordan man kan nå ud til den her gruppe. Altså, der sker forskellige planer, som er ved at blive udarbejdet, og hvor man også prøver at nå ud til den mål på deres egen hjemmebane. Også at man er nødt til at nå ud til dem via forskellige medier, og det er tiltag, der er i gang. Og så lige nu kan vi se, at man forsøger sig med. Man kan for eksempel se, at dem, der laver frivilligt arbejde, de er i gang med et stort arbejde, hvor de er ude og opfordre til, at folk deres vacciner. Det er særligt unge, som sammen med andre, som er ude på gaderne og opfordrer folk til at få vaccinen, og også fortæller dem om, hvor de kan få deres vacciner. Så hvis vi skal nå de fleste unge, så er det den vej, vi skal gå. Altså hvis de får deres vaccinationer, så vil vi også opnå en større beskyttelse som samfund. Men der er også rigtig mange unge i Grønland, og det er vi også nødt til at tænke på, at hvis vi skal nå ud til dem, så er der forskellige virkemidler, som vi er nødt til at gøre brug af. Men så skal jeg sige det igen, at dem, der er 18 år og op efter, de har alle sammen fået tilbud om at få vaccinen. Og nogle steder ude på kysten, hvor rejser man ikke kun ud til dem den ene gang, men også en tredje gang for at tilbyde vaccinen. Så der er et stort arbejde foran os. Myndighederne har et stort arbejde foran sig, men borgerne har også et stort ansvar, som de skal løfte. Og så der er forskellige ting, som vi godt kan lide, for eksempel sportsarrangementer, kulturarrangementer. Hvis man skal sikre, at de bliver holdt, så er der nogle forskellige ting, som vi er nødt til at forholde os til, og så kommer landslægen til at svare på det andet spørgsmål. Ja, jeg kan lige supplere med at sige, at det er jo vigtigt, at alle, der ønsker at blive vaccineret, de kan blive det, hvis de møder op det sted, der bliver vaccineret. Det vil sige, det er ikke nogen forudsætning, at man bor i Nuuk for at blive vaccineret, når nu der vaccineres på torsdag. Omkring vaccination af særlige grupper. Det er vigtigt at pointere, at alle med sygdomme af alle mulige slags, som udgangspunkt sagtens kan vaccineres. Det betyder, at for eksempel det, der blev nævnt med borgere med astma og lignende,
De skal netop vaccineres, fordi de er i særlig risiko. Så har vi nogle udfordringer med de gravide og de ammende. Vaccinerne er ikke godkendt til disse grupper. Det betyder, at det kræver en særlig lægelig stillingtagen, hvis man giver det et lægemiddel eller en vaccine til nogen, hvor lægemidlet eller vaccinen ikke er godkendt. Specielt de ammende har vi meget fokus på, fordi en række myndigheder verden over ikke ser det som noget problem at vaccinere de ammende. Der er ikke noget, der tyder på, at der er nogen særlig risiko. Og i øjeblikket er vi ved at revurdere det her i landet, om vi skal åbne op for, at den ammende får tilbuddet, men selvfølgelig selv skal orientere sig om, at vaccinen ikke er godkendt til de formål. Gravide er en særlig udfordring, fordi alt, der vedrører lægemidler, der er man altid meget tilbageholdende, når det drejer sig om gravide. Og det er ikke umiddelbart forestående, at vaccinen bliver godkendt til gravide. Tak. Jo, det var det, som vi havde at sige fra Naalakkersuisuts vegne. Og tak til journalisterne for, at I kan stille uddybende spørgsmål på vegne af befolkningen. Vi håber, at de største delen af befolkningen tager godt imod de her seneste tiltag, og for at vi kan komme den kommende tid bedst muligt i møde. Og hvis det er behov for det, så er der forskellige numre, man kan ringe til for at få flere oplysninger, eller der er flere forskellige, som man kan tage kontakt til. Jeg vil opfordre til, at borgere tager godt imod disse muligheder, særligt hvis man har tvivlsspørgsmål. Og så vil jeg også gerne sige, at de her nye tiltag, der må man sige, at det er større tiltag, men det er tiltag, der er taget for at sikre inddæmmelse af smittespredningen i samfundet. Også for at sikre, at vi får størst mulig frihed her i løbet af sensommeren. Og det er derfor, at der på nuværende tidspunkt, hvor det ser ud til, at der er fri smittespredning, så tager vi de her tiltag for at sikre, at vi stopper smittespredningen, og vi vil forsøge at gøre det på en måde, hvor det går mindst muligt ud over befolkningen og deres friheder. Men det kan forekomme, at der sker indskrænkelser af folks og virksomhedernes rettighederne. Og det er også noget, som vi har set tidligere i løbet af det sidste cirka år. Og til sidst vil jeg gerne sige, at på onsdag kl. 13 igen, hvor vi oplyser omkring status. Det er de ting, som vi har fremlagt i dag. Det er de tiltag, som vi har tænkt os at tage i brug. Og hvis der ikke sker nye tiltag, hvis der ikke sker nye oplysninger og andre ting, så skal vi regne med, at det først er på onsdag kl. 13, holder pressemøde om status på coronasituationen, og indtil da, så vil vi fra landslægeembedet sige, komme med løbende udmeldinger omkring nye smittetilfælde og andet. Og så vil jeg også lige sige, at der lige nu pågår et større arbejde i forbindelse med inddæmningen af smitten, og også for at sikre, at vi kan få kontrol over situationen. Og som vi kan høre fra landslægens indledende kommentar, så lader det til at gå fremad, for eksempel i Sisimiut og Raudok. Så i de steder, der lader udviklingen til at gå i en positiv retning, og nu arbejder myndighederne for, at det samme skal være tilfældet i Nuuk. Så derfor vil jeg gerne takke borgerne
og også de forskellige myndigheder, som er i gang med at løfte et meget stort arbejde lige nu. Fordi vi har alle sammen et ansvar for at sikre, at der sker mindst muligt, med hensyn til smittespredning i samfundet. Og til sidst vil jeg gerne sige igen, og jeg føler nærmest, at jeg ikke kan understrege det godt nok, så er det fællesskabet i vores samfund, hvor vi ved at løfte i flok, ved udover at få vores vaccine, så vil vi på bedst mulig vis kunne bekæmpe den her sygdom. Og det er så de her tiltag, der bliver gældende ind til slutningen af måneden, hvor vi skal prøve at undgå forsamlinger. Og hvis man har tegn på sygdom, hvis vi føler, at vi har tegn på sygdom, så er det vigtigt, at vi bliver hjemme. Man skal ikke gå på arbejde, og man skal ikke være ude blandt mennesker. Vi ved godt, at der er mange, der følger det her, og vi alle sammen er i gang med at løfte i flok, og lad os blive ved med det, for at bekæmpe den her sygdom. Tak til jer alle sammen. Jeg håber, I får en god dag, og jeg håber, I får en god uge. Og også dem, der er på ferie i disse dage, håber jeg, at I kommer til at bruge de her dage på en bedst mulig måde. Tak.